starter lige i vildmarken. Hyggerne. Kommer nu. Er du klar til i morgen? Nej, det tror jeg ikke, jeg bliver. Hej Nora. Hej, jeg tror for at sikre, at jeg får en optimal nat uden for meget vind og vejr og regn, så prøver jeg lige at sikre mig, at pløkkerne er gode. Så det er det, jeg er i gang med. Er du klar til i morgen? Jeg er fuldstændig klar til i morgen. Sådan. Jeg er ikke klar til i morgen. Så er vi ved at være klar. Folk de går lige og tager deres sidste mad. Ellers så tror jeg, de fleste er ved at finde deres plads. Inden vi skal afsted, der skal vi lige angive til Daniel, hvor vi skal være henne. Fordi at hvis vi ikke er tilbage i morgen tidlig, så sender han et hold ud efter os. Et redningshold. Ja, det bliver godt. Jeg har lagt hovedpuden, men jeg håber, jeg kommer til at sove godt igen. Ja. Ej, jeg glæder mig. Hvordan har du det, før du skal afsted? Jeg er virkelig sulten, men jeg er klar. Okay. God tur. Tak. Jeg har virkelig gået længe nu. Jeg håber snart, jeg finder et godt sted, hvor jeg kan slå lejr op og komme til at holde varmen. Ja. Kan vide, om de andre er gået lige så langt som mig. Jeg tvivler. Ja, men altså. Jeg prøver at finde noget. Så vi skulle starte turen. Jeg kan spotte Jane foran mig. Det ser jeg lige. Der er køer, der er Jane. Vi skal helst ikke møde nogen, så jeg tror, jeg skal gå langsommere, hvis jeg ikke skal indhente hende. Jeg ved godt, det hedder Alene i Vildmarken, men nu har jeg fundet nogle venner at gå tur med. De går bare med. De hygger, ja. Ud på tur, aldrig sure. Hvad nu det? For en mystisk spor af hvidt pulver på heste-guleruten. Det er sgu sikkert Alfred, der har været her. Så er jeg på vej, og jeg er allerede lidt træt. Jeg har gået 200 meter. Ja. Hvad er nu det? Ruten er spærret. Nå. Det er jo ikke noget, gør vi. Næste. Hej, bloggen. Jeg er i et dilemma. Jeg er ved en skillevej, som kommer til at være altafgørende for resten af min tur. Jeg skal vælge, om jeg vil krydse 2 åer by foot, eller om jeg skal gå rundt om åerne og finde en bro, så jeg ikke får våde fødder. Så har jeg lige fundet sådan et birketræ her, hvor jeg lige skal skrælle noget af barken af, så jeg kan bruge det til optænding i aften. Vi kan spotte, der er lidt vand der. Åen er lige der. Og på den side. Der er også en mulighed for bare at campe her, men det vil nok være lidt svagt. Så vi må videre. Jeg tror sgu, det bliver for stort et hop. derfra. Vi kører den kedelige rute. Yeah. Det bedste ved saltefisk er, at man kan spise dem rå. De behøver slet ikke blive tilberedt, fordi de er så salte. Så er der ikke nogen bakterier eller nogen dyr, der gider at spise dem. De er så salte. Men jeg vil gerne spise dem. Yes, så har jeg gået i en time, og er godt nok udmattet, sulten og træt.
For 20 minutter siden stod jeg derovre og så det her tårn og tænkte, det skal jeg bare se. Så jeg gik over broen, ind igennem marken. Det var helt vildt vådt. Helt våde fødder. Indover, og nu skal jeg op i tårnet. Jeg var lige i gang med at finde noget mos til at jævne lidt. Se hvad jeg så finder her. En lille slange. Så er der aftensmad. Så har jeg fundet mit sted. Bang. Enkemager. Endnu en enkemager. Endnu en enkemager. Og endnu en enkemager. Uha. Så er der et stykke shelter, forhåbentlig. Fint. Lille læhegn. Sovested. Og så udsigt. Så får jeg mig lige en kop te. Jeg har lige fundet Emma, Cecilie og Nora. De har fundet et shelter at sove i. Et fugletårnsshelter. Jeg har lige været inde og sige hej. Nu skal jeg min egen vej. Jeg har bevæget mig lidt væk fra lejren nu. Jeg synes godt, man kan mærke, at det begynder at blive lidt ensomt. Heldigvis så titter solen frem. Sådan lige gang imellem. Jeg se. Ja, men det bliver nogle lange timer. Gør det. Lille obstacle. Endnu en bæk, men jeg tror, jeg har udset mine træer. Det der, og det der. Eller måske skal jeg derover. Det der, og det der. Kan man virkelig mærke, at jeg er ved at blive sulten herude. Men så må man jo på jagt efter noget at spise. Og jeg sidder lige her for roden af et træ, hvor der rent faktisk er skovsyre. De hedder så ikke skovsyre, men de hedder syre. Ja. Kan man lige få brudt sin fase her. Med vaniljesyre. Ej, så det gør også noget andet. Hvad er det? Ej, den gror. Ved du hvad, den gror i den jyske muld, den her. Ej. Og jeg er lige på en tur her i området for lige at mærke terrænet og finde ud af, hvor jeg skal sove i nat. Og sådan
lige se nogle muligheder for, hvor man kan finde noget at spise og sådan noget. Men så bliver naturen bare ved med at give gode overraskelser her. Her er der en lille... kan man se. En bille. Jamen altså. Jeg tror ikke, man skal spise den. Men altså, hvis man bliver sulten nok, så... Ja. Så er Camp Silja sat op. Vi har mit brænde til at hænge der. Hængekøjen. Min taske ligger lige nede. Jeg har lidt udsigt. En lille sø deromme, man ikke helt kan se. Og det er bare fordi... ja, vi savner jeg bare så meget. Og det var så hårdt at være alene. Det savner jeg virkelig, virkelig meget. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet det sammen på den her måde. Nej. Ej, det er så hårdt. Ja, men jeg håber virkelig, at natten den går. Ja. Jeg har overstået snart. Jeg må også bare gerne vågne i morgen. Nu har jeg officielt fået min nummer 2 snitteskade. Jeg fik den i går. Nu får vi den her. Blevet lidt meget blod. Men jeps. Jeg har ikke flere plaster tilbage nu, så jeg håber ikke, jeg skærer mig mere. Men skyen er på vej. Nu med lidt blod. Den er sgu ikke så flot endnu, men det bliver den. Jeg har også taget Sally med i dag på turen. Jeg har ikke fortalt, at jeg har taget hendes uge, men det kan hun se, når hun ser det. Jeg tænker på dig, Sally. Vi er tilbage et kendt sted. For at sikre vores overlevelse har vi vurderet, at vi har brug for noget brænde. Jeg håber, vi overlever selve hugningen. Ej, du har allerede lavet alt det der, Emma. Det er vildt flot. Du klarer det så godt. Og så er det hjem til nu. Og Daniel, han var også lidt glad for at få lidt selskab. Det synes han faktisk var meget dejligt. Men det er Sælshus herfra. Klokken er cirka 16. Emma, har du noget at tilføje? Nej. Okay. Hej hej.